Det centrale i narrativ praksis er medvirket til at styrke menneskers identitet. Det er det, der bliver kaldt genforfattende samtaler. En genforfattende samtale er faktisk at nyskrive manuskriptet til, hvem jeg er og hvad jeg slås med, men frem for alt manuskriptet til, hvad der er vigtigt for mig. Ligegyldigt hvad, så gør mennesker noget, som de faktisk er tilfredse med. Mennesker responderer altid. Og det er menneskers responser, vi er interesseret i, når vi skal genforfatte fortællingen om menneskers identitet. Det bliver kaldt for genforfattende samtale. Og genforfattende samtaler har vi lavet en lille model om, som tager udgangspunkt i handlingens landskab og i bevidsthedens landskab eller meningens landskab. Vi tager udgangspunkt i de handlinger, som mennesker udfører som en respons eller som noget, de er glade for. Så hvad gjorde du? Hvordan responderede du? Hvad gjorde du, som du faktisk er tilfreds med, du gjorde i den situation? Så vi tager altid udgangspunkt i en handling. Mennesker har gjort noget, og når de er tilfredse, så er det fordi, at det hænger sammen med noget, som de tillægger værdi, altså noget, der er vigtigt for dem. Så siger vi, er det første gang, du gør det her, udfører en handling, som hænger sammen med det, der er vigtigt for dig, eller har du tidligere udført andre tilsvarende handlinger, andre handlinger med samme overskrift? Ja, det har jeg da gjort der. Nå, hvad var effekten af det? Hvordan var det? Har du faktisk også tidligere gjort det? Således at der bliver flere handlinger med den samme overskrift. Så mennesker er altså i stand til at respondere på det forfærdelige, der sker, på noget af det, som er problematisk. Vi ved ikke, hvilket problem, som personen i dag vil fortælle om, vil tale om. Men hvis I lægger mærke til det, Så siger jeg, beskriv problemet. Lad os få en fornemmelse af det, så vi taler om eksternalisering af problemet, det vi talte om sidst. Så hvad gjorde du som respons på det problematiske? Vi har flere med på linjen der. Lad mig få den, så svarer jeg. Vi siger tak til P1. Skidt med det. Så vi er interesserede i menneskers handlinger. Handling er altid primær. Så siger vi, hvad tænker du om det? Eller hvordan kan det være, at du er tilfreds med det? Har du gjort noget andet? Så vi får nogle handlinger, der danner grundlag for, hvad får du lyst til at gøre derude i fremtiden? Hvorfor vil du godt gøre det? Hvad håber du på, det medfører? Fortæller det dig noget om dig selv, at du har udført handlinger, der er styret af de her værdier? Er I med på det? Sådan så, at hvis vi skal styrke menneskers identitet, betyder det, at vi skal styrke menneskers fortælling om sig selv. Identitet betyder nemlig at være identisk med, at jeg kan genkende mig selv i det her. Genkendelse er langt vigtigere end anerkendelse. Anerkendelse er noget, man anvender som et pædagogisk instrument. Ej, hvor er du dygtig. Ja, nu kan du. Det er vigtigt, men det er ikke den måde, identitet skabes på. Identitet hænger sammen med bekræftelse, at man altså kan genkende noget, der er vigtigt for en, og man har gjort det før. Noget, jeg har gjort for nylig, det er, at jeg har holdt nogle møder med min ekskone og mine to ældste børn. Efter 25 år, 26 års skilsmisse, kan vi endelig mødes. Det er en handling, jeg udfører. Hvad er det, der er vigtigt for dig, Allan, siden du har gjort det? Jo, det er at etablere fællesskaber. At gå imod eksklusion. Har du tidligere gjort noget, hvor overskriften har været at etablere fællesskaber? Og pludselig, ja for helvede, jeg har etableret dispuk. Jeg har spillet i orkester. Har du spillet i orkester? Har det en længere historie i dit liv? Ja, det der med fællesskaber. Når jeg fællesskaber med mine søskende. Er I med på det? Og så kunne jeg sige, jamen Allan, hvad får du blod på tanden til at gøre noget mere af? Jamen for fanden, de her Michael White eftermiddag er jo fællesskaber. Så jeg bliver bare sådan varm om hjertet, når jeg bare lige, uden at jeg havde tænkt over det, bare lige nævner det her eksempel med, altså hvordan kan vi være fælles om det? Så fællesskab er vigtigt.
Plus der er nogle andre ting, der er vigtigt, ikke? Men hvad har du gjort på det seneste, som du er glad for og tilfreds med alle? Ikke? Så det er et eksempel på, at hvis vi bestyrker mennesker, skal vi styrke det, de har gjort som udtryk for værdier, og at de kan se disse handlinger over tid, disse forskellige begivenheder, er faktisk styret af en værdi, noget, der er vigtigt for dem. Og så kan vi tilføje et yderligere spørgsmål. Fortæller det dig noget om dig selv? Og vi kan sige, hvem kommer det ikke bag på, som har kendt dig længe, at du har gjort dette? Således at vi også inviterer andre perspektiver ind, andre personer, som faktisk har set dette, at I kunne sige, Allan, hvem har kendt dig længe, som vil vide, at det her faktisk er vigtigt for dig? Ikke? Pludselig så dukker min familie op og skolelærer op. Ja, det kommer der ikke bag på dem, at jeg har gjort det her. Er I med på det? Så pludselig bliver mit liv befolket med mange forskellige stemmer og personer, der vil mig det godt. Er I med på det? Så det var en kort lektion om genforfattende samtaler.